jeg er lykkelig, og jeg synes, det er fantastisk at møde både nuværende og tidligere kolleger. Ja, det er så skønt en dag. Er det lidt overvældende? Ja, meget. Så, vi drejer ind. På fødegangen er det 44 år, og det er 50 år i alt, siden jeg startede inde på Kommunehospitalet som sygehjælperelev. Det er ret vildt. Ja. Det er vildt, jeg forstår det heller ikke selv. Ja. Hvor mange fødsler har du været med til, siger du? 12.257. Det er en del. Ja, det er det. Hvordan kan du have styr på det? Jeg bestemte bare fra dag 1 af, at det kunne være sjovt at tælle, hvor mange børn man så komme til verden. Ved du hvad, vi kan godt gå ind på den her fødestue, fordi ja. Familien er lige gået, og der er ikke ryddet op. Men det her, det er sådan en helt almindelig fødestue, hvor det lige er født i dag. Jeg elsker at være her og være det fællesskab med den der jordmor, når man står med en familie. Og den der forløsning, når de får det barn op, det er så specielt. Jeg har været med til en kvindes fødsel for ikke så lang tid siden, hvor hendes mor var med. Og da det hele var overstået, vi pakkede sammen, og så siger den her nybagte mormor, du er klar over, at det var dig, der passede mig, da jeg fødte hende. Og du er hjemme i vores fotoalbum så mange steder, siger hun. Jamen nærværet og samarbejde med kollegaerne, og det, jeg elsker alle kollegaerne. Vi er så gode sammen herude. Alle sammen, og det er uanset om man er jordmor, eller man er læge, eller man er social- og sundhedsassistent, eller man gør rent. Vi har et godt sammenhold herude. Det har vi altså. Jeg kommer til at savne det hele. Men du kan se, jeg har min dejlige familie, der sidder her bagved. Ja. Jeg tror, du kommer til at arbejde en lille smule alligevel. Ja. En lille bitte smule, ja, tror jeg.